Hej og velkommen til næste afsnit af TV RAF. I dag sidder jeg lige her i Haderslev, og vi har været til pinsestævnet, altså Haderslev Cup, med fodboldholdet, og jeg er jo træner for U11, så vi havde to U11 hold med. Og der er 28 U11 hold tilmeldt. Det er ret vildt. Der er både nogen fra Tyskland, og jeg tror også nogen fra Holland, og så Danmark selvfølgelig. Jylland og Sjælland, og jeg ved faktisk ikke, om Fyn er med. Men altså, hvem regner Fyn? Nej, det er bare en joke. Nå, anyway. Vi fik faktisk 12. og 14. plads, vores hold, ud af 28. Det synes jeg var rigtig flot. Shout-out til de tre første, som er boldklubben Fix. Det er nummer 1. De vandt det hele, og altså Fix det med F-I-X. Ligesom Hjem og Fix. Så det er Hjem og Fix, der vandt det hele. Og jeg har aldrig hørt om dem før. Det ved jeg ikke, om du har. Men man tænker på Hjem og Fix. Anden pladsen, det er Solrød FC. Tillykke med jer. Dem har vi fået tæve af nogle gange. Og det var ikke engang deres første hold. De er rigtig dygtige. Og Roskilde og KFUM, de er også rigtig dygtige. Og 4., 5., 6. plads, de er faktisk nogle tyske hold. Og de spiller vildt fodbold. Vi spiller med en tysk hold. De går bare til, mand. De fælder rimelig meget. De stopper ikke. Det kører bare tyske maskine. Men ja, hvad skal man sige? Jeg synes selv, vi gjorde det meget godt. Og Josias, min dreng der, han fik også scoret mål. Og han formodede simpelthen at komme ind. Og var der under et minut, lavet et gult kort og kom ud igen. Jeg ved ikke, hvad han laver. Det var lige... Og vi havde også en af vores målmænd, tog en strafferedning. Rigtig fedt. Altså under kampen, ikke? Vi havde faktisk også noget straffespark i en af de sidste kampe. Straffesparkkonkurrence. Men det var super, super fedt. Og ja, der er lidt larm her, fordi jeg sidder i bussen her, og det kører. Og vi havde også en, som en af spillerne, som var på et holdet. Han lavede det sygeste mål. Det var med, han stod helt ude ved den ene side, ude ved målet der. Og så med, altså helt næsten ud til sidelinjen. Og så det med ydersiden ind fra højre side, og så ind i målet. Det var ligesom Joachim Mæhle, men bare bedre. Det var vanvittigt fedt mål. Så det var en rigtig god tur. Rigtig gode stævne. Og vi er på vej hjem til Ringsted. Bare lige en lille update herfra. Kan I have det godt? Og pas på jer selv.